Den er rodet i kajak, det skal jeg lige nu for. Her går der en flot, det er Silkeborg. Hej med jer. Hej. Du hedder Oscar. Ja. Hej med dig, jeg hedder Mikkel. At det, ligesom det der med, at det trækker ned i fra ballen og så ned i benet og ned i foden, ikke? Nå, hvor langt har du været til den? Det er ikke snart et år. Et år? 10 måneder. 4 måneder pause. 4 måneder pause? Ja. Det er sådan, han sidder, ikke? Og så er det jo, det jeg mener er, at du tager et tag i højre side, og så sparker du også ned. Nu kan jeg mærke det, ikke? Fordi jeg laver hele bevægelsen. Så trækker du bladet, samtidig med at du roterer. Og prøv at lave bevægelsen rigtigt, bare langsomt. Ja, så går jeg fremad. Den der. Okay. Og så prøv lige at gøre det en gang til, så løfter jeg lige, så du kan se dit ben også. Ja, okay, fair nok. Tilbage igen. Parker maskineriet, og så kommer de op på det andet igen. Så prøver jeg lige nogle ting på dig. Yes. Så tager jeg lige på numsen. Ja. Sådan der. Bum. Det føles faktisk lidt bedre, det der. Godt. Godt. Hvor mange behandler har du været til? Giv mig din hånd. Sådan. Der er ikke en 8 stykker eller sådan noget. En 8 stykker. Hvad er forskellen på den forskel, du mærker lige nu, og den forskel, du har mærket efter, at du har været hos dem? Den er hurtigere og bedre. Altså, det har virket hurtigt. Godt. Indtil videre. Godt. Okay, hvad mere? Så har jeg været til en fysioterapeut. Ja, hvor mange gange? 4-5 gange. 4-5 gange? Mere? Og en osteopat, ja. Osteopat også? Hvor mange gange? Der var 3 gange. Så. Det er mange penge. Mm-hmm. Hvad er det koster? Jeg vil godt sige 10.000. Jeg vil godt sige 1.000. Det er så gratis, fordi jeg får lov at misbruge dig i propaganda. Selv tak. Så ses vi. Tak, mor. God dag. Tak.